Hallo alle sammen, det er skildspaden her. Hov, det er skildspaden her. Med det skyblock inden for Freaky Willy. Ui, altså men jeg kan se, at der er bygget lidt meget på den her ø. Men det er sammen med Aliens fra Minecraft, Frederik. Han kan også lige, han kommer faktisk lige om lidt. Jeg skriver også lige ham i beskrivelsen og server EP'en. Hov, nu kan jeg høre, han kommer. Hov. Halløj? Hov. Det er noget crap, det der. Nå, ja. Frederik. Filmer. Godt. Ja, som jeg kan se, så har vi en shop her. Og jeg går lige ind med æggene der. Filmer du? Ja. Altså, hvad filmer du? Jeg filmer Skyblock Freaky. Godt du. Jeg viser mig også. Det er jeg i gang med. Så har vi et helt stort furnace room. Ja, prøv lige at stoppe lige optagelsen. Hallo alle sammen. Så er vi tilbage med noget Skyblock. Ja, som man nok godt kan se. For jeg synes, går det faktisk rimelig fint. Jeg går lige og kigge om vores map, for om ikke er færdig endnu. Det gør jeg bare nu. Sådan her. Jeg kan lige se den. Den er ikke blevet helt færdig hernede endnu. Jeg skal også lige her. Op og fjerne nogle fakler og alt muligt. Shit. Oh no. Kom så, din zombie. Okay, nu er det simpelthen. Kan du ikke bare gå ned? Gå nu bare ned og gør mig stolt. Det skal være på den måde. Det skete bare ikke. Shit. What? Hov. Det var den forkerte vej. Jeg skynder mig op. Der fucker min host lige op. Ej, så er der skeleton. Ja, så. Som jeg godt kan se, så er den ved at være færdig. Opfangen. Næsten færdig. Jeg kan lige se ham med. Nej, vi er ikke færdige. Jo, den kan godt tage med ned. Hvis det er, altså. Men det er min første video på YouTube. Tror jeg nok. Jeg kan ikke huske det. Men der kommer til at være Skyblock episoder. Og UHC, altså Ultra Hardcore. Det er noget af det, der kommer til at være også. Så lad det være. Sidste slag ikke på.
Og som man kan se her, så er der kaktusfarm, men vores hopper, den kan vi ikke lige finde, og jeg har 0 kroner lige nu. Så det er skidt. Jeg håber, jeg kan finde min... Jeg tror faktisk, min hopper ligger heroppe. Og så avler vi bare. De vil avle dyr. Nu er jeg ondt i øjnene. Og jeg har lige været på McDonald's. Det er min fødselsdag. Wee! Yeah. Som jeg kan sige, så vi ikke... Det er heller ikke så meget brosten og sådan noget. Noget af det, som vi mangler. Så er vi ind til etage op. Og så elsker vi at lave banner, Maja og Frederik. Altså aliens for Minecraft. Jeg tror ikke lige... Jeg tror, det bliver for, vi avler lidt. Og så tror jeg lige, vi avler den der og den der. Så kan de lige få et barn, så... Og så... Yeah. Se dem der, de kan sgu ikke. 5 æg. Det plejer man ikke at kunne, kan man? Jeg vidste det bare. Nå, det kan være, at jeg vil afslutte min... Den her er her. Farvel. Vi ses. Ui.